Her er så vores forsøg nummer 2 på bilen og rampen, og vi er Olia, Josefine, Mia og Clara. Og her kan man så se, hvor langt bilen når fra hvilken højde rampen er. Her kan I så se vores graf og vores højde er hernede, og vores længde er heroppe. Og den viser, at jo højere rampen er, desto længere kommer bilen.